在密门了。og der var to, men nu var dobbelt vinduet, og der var tre, der var ikke rigtig noget i der. Nu kommer det der boss monster, så jeg lige flytter mig lidt her. Men jeg må lade være med at skyde først. Men det gør jeg altså alligevel, fordi den skadede mig ikke særlig meget der. Så. Men det er det her boss, level 75, de alle sammen venter på. Der kommer i bølge 6. Der. Men jeg simpelthen prøver at pumpe så meget skade i som muligt, så jeg får så stor andel. Det er meget, meget højt level spiller her. Og du filmer, du går lidt tættere på. Og jeg husker, at jeg filmer. Så der er 2,4 og 0,6 af 3 pæd, men så er der også de her 3,3 pæd, men de her de er altså 400. Men der kan jeg lige løbe ud nu. Jeg løber lige ud og tager. Men jeg løber ikke for langt væk, fordi jeg tager bare ham, der står ind her nede til højre her. Så altså, man ved sgu aldrig der. Det kan være, at den her der lige er 1000 i, men der er sandsynligvis ikke. Og 2, 3 og 4 styks. 4 pæd. Jeg skal ikke få tæt på, fordi de bliver spawner og spawner hele tiden. Skulle jeg ned og tage en her, den anden her. Og der står en her. Det er 27. Jeg bliver nødt til at flytte mig, for jeg bliver ved med at respawne. Og så hvis jeg går tæt på, så kommer jeg aldrig nogensinde væk herfra. Det er vist 3, jeg kan nå at skyde inden den nye runde der. Som nybegynder kan man selvfølgelig ikke skyde de her. Og der var de der 4 pæde nu. 2,3 og 3,4. Så jeg vil ikke nå en med. Nå, det er fordi der står en hernede, det er derfor der ikke er nogen. Men jeg tror, jeg lige tager en med op til døren her. Og 27, men det ved jeg ikke, om det gælder. Det er altså ikke altid den største, der er flest penge i.
Så jeg tager med op til døren her. Ja, jeg går og skyder den her inden der. Og så er der den anden en, der skyder måske et eller andet meget der. Men det tager mig alligevel minuts tid at skyde sådan en her. Det er Globals og Hof 266, der er nogle bil hele tiden, de laver spillet. Og så har man, jeg ved ikke om man har 5 minutter eller 5-10 minutter, 5 minutter før den forsvinder. Åh, jeg skal selvfølgelig tømme nu, jeg bare lige skal skå. Det var sådan rigtigt, det var en dårlig uge, og jeg tror, der var 0,8 pæd. Og 50 rører i. Og så når ammunitionen er nede her, så skal du ud og købe ny. Så det går sgu ikke lige så godt lige nu, tror jeg. Men det er det samme for alle. Men det er meget høje level spillere. Som har puttet mange penge i det. Så det samme for alle, men Lule har ikke været særlig godt her i dag. Jeg må simpelthen drikke noget. Jeg drikker simpelthen for langsomt. Puh, ja. Og jeg bor klods op ad en folkeskole. Så hvis man kan høre børn, så er det derfra. Men det er det samme for alle, og det kan være, at det er mig, der er heldig nu, at der er 1000 den her. Men det er hverken sket i går eller i forgårs. Skydefelt. Og jeg tror, jeg skal tænke på at komme væk herfra, inden jeg skal ikke bruge flere penge her. Men Lule er sgu lige lidt i alle steder, så thank you.
Jeg når, at skyde 1 og 2 kan jeg nå at skyde. Det var sgu ikke så godt. Så skål, du skal også huske at drikke. Det var det, jeg sad og lavede der. Legenda. Jeg skyder på level 67, der. Jeg kan selvfølgelig tage min andel i den her. Så må du også være en 63. Det er også lige meget. Nu tager jeg bare den her. Lad os se, hvad der er i den her. Der er ikke noget i IP'et. Og jeg glemte at kigge på mit liv. Det har ikke været særlig godt hele dagen der. Så de der yberspillere godt suger der. Jeg skal have fået 600 pød. Jeg har mistet $60. Minus. Og det er jo skrevet. Men det er mig, der er måske er dagens heldige mand i skudsovs. Jeg skal tage en lille weed der. Det giver 4 skader, den her. Så skal vi have lille weed der. Boss, der var 4 pæd, men jeg fik den ikke alene heller. Og det er det, de venter på alle sammen der. Nu er det ikke min smøg, jeg har så fået røgforgiftning. Rustning der, det ved jeg ikke, det koster 50.000 kroner eller sådan noget på natten der. Ja, men de har så mange penge til spillet, at de skulle lige gøre det bare for sjov.
får måske 10% af looten. Og 2,5 og 3,5. 3,7. Så skal jeg 3,7 pæd. Men så er der en pause igen der. Det er sådan mega... Vi løber lige ud, og så tager vi... Nej, tager vi mor der. Skriver... Gider ikke engang... Kig på, hvad de får med loot. Luger jeg så elendigt. Men gå lige ud her. Jeg vil så lige flytte på de spawner og hele tiden. Jeg kan også lige løbe ned. Det var 2,4, men vi kan også lige løbe ned bagom teltet her. Men nej, det gider vi sgu ikke. Men det er sgu det, jeg er ved at optage nu. Det er, hvad der skete i det der telt der. Så gider sgu ikke at løbe på lang væk. Det tager lang tid at løbe rundt. Men det er så det samme for alle. Jeg er ikke mere mindre uheldig eller uheldig end de andre der. Så. Men jeg skulle nok lige, jeg vil lige tjekke min kamera bagefter der. Jeg kan så lige pludselig, du sidder så lige pludselig nu, og så buh, og så kommer der flere tusind kroner der. Så det er altså derfor folk fortsætter. Du ved sgu aldrig, der står også en. Der står to, så jeg skal lige skyde den også. Der. Nu tømmer vi lige lute her. Se, der kom den der. Der fik jeg 161 pæd. Står her. John Simso, 161 pæd, og jeg skal lige have liv i her. Og det er simpelthen det, hvor man spiller. Det er 16. $16. Lidt over 100 kroner. Men det er altså det, du laver. Nu har jeg nu ekstra ammunition. Der var 75 kroner ammunition her. Og... Men der kunne vel sgu være 1000, eller 300, eller 400, eller noget. Nu skal vi have lidt liv i her. Men der var sgu godt nok. Og fik det den første dag. 161. Eller kunne det sgu være 400, eller 800, eller... Så hvis jeg ikke har løbet ud her, så har jeg fået den der. Men det er jo så ikke, det er ikke rigtig mange penge der. Det er 100 kroner der. Så vi tager lige med op til døren, og så går vi ind igen. Først og fremmest løber den efter en.